Når jeg skal starte med at optage et filmprojekt, aktiverer jeg iMovie. Og heri bliver jeg præsenteret for alt det råfilm, der ligger på min iPad. Og det symbol heroppe har jeg mulighed for at eksportere lige så snart, at jeg har valgt et stykke film. Så ved at trykke på et stykke film her, det bliver markeret med en gul, som jeg kan knibe sammen og vælge en sektion af, eller ved at trække ud, kan vælge det hele. Så kan jeg gå op i eksport og sige, at jeg skal oprette en film. Her. Jeg trykker på opret ny film, og jeg er nu klar til at arbejde med den film, jeg har valgt.